Og spurgte, den kan laste rigtig meget. 600 kilo. Træk 1000 kilo. Det er rigtig meget. Det er en, der jeg godt kunne tænke mig at kigge på. Hvordan det bagsæde er der. Det er 1,70. Yes, er på 22,2 km literen. Der vil bare være 100 vis, der vil være 1000 af de der mikrobiler der, fordi så får man også de ældre mikrobiler, som kører mindre på literen, og de bliver ved med at komme simpelthen. Så man går ned på under 20 km literen. Der er simpelthen 1000 af dem der. Så kunne det være smart, at man kunne vælge dem fra, altså man ikke til at vælge, man godt, så skulle man fravælge nogle bilmærker, altså modeller. At man kunne fravælge Toyota Aygo og Citroën C1 og alt det der, det vil spare mig for hundredvis af websider. Nå, man kan gå ind og fravælge nogle bilmodeller, bilmærk og bilmodel. Hvis man går ind og fravælge vis, ikke? Det kunne være smart. Jamen, det kan være 10 websider bare med 22,2 km liter. Det er simpelthen det er overvældende. Så kilometertallet skal ændre sig, før der kommer noget nyere, noget andet. Jo, 21,7. Men så altså får man bare nogle endnu ældre modeller, de der Peugeot 107 og 8 og Hyundai 21,7. De er der stadigvæk, Citroën C1, Toyota Aygo. Men det er så bare for 2007, der er stadigvæk mange penge. Det koster 20.000, 21.000 for 2006, kører 225. Men den kan altså ikke trække noget som helst, så vil jeg altså købe en Suzuki Alto eller et andet der til under 20.000. Hvis jeg bruger 1,62, 3,40. Men der begynder man at få de gamle der. Citroën C1 fra 2008. 24.000. Men man er nødt til at tjekke. Det kan godt være, at den Hyundai i10 og den her model her, den kan måske godt trække noget, men det kan de så ikke. Så det kan den nemlig. Jeg mener nemlig, at jeg kunne huske, at det kunne godt. Den kan trække 800 kilo. Det er faktisk rimelig pænt meget for sådan en lille en her. Den kan vi smide ned her. Den kan trække 800 kilo og last 500. Den koster så også 40.000, der fra 2013. Så tager jeg den fra her.
de nye, det Honda i10, 1,2 liters motor. Peugeot 107, den gamle, den kan laste, nej, de nye, det er de nye, der kun laster 280 kilo. Den her kan laste lidt mere. Du kan laste 380 kilo, eller jeg kan ikke huske det, 391. 16.000 kroner. Men det er jo en billig pendlerbil. Det er nok en dame, der har haft den her, vil jeg gætte på. Det er en ung dame, der har brugt den her som pendlerbil. Den er jo stadig super økonomisk, kører over 20 km literen og nærmest 15.000, så det er jo en mega billig bil. Og koster 55 kroner om måneden at have sådan en her, så det er jo ikke dyrt. Kan også bare købe sådan en der til 15.000, og så bare køre sydpå. Det kan man. Det er sådan for 2011. Den er for 2013 her. Den skal jo være så billig. Lige se om den kan trække 800 kilo også. 525. Det kan den, så lad os lige, men den koster altså 40.000. Lad os lige gemme den her så. Hyundai i10. Det er sådan en video, der ikke sådan siger, at det gør det, ja, så det skal man altså ikke gøre. Man skal ikke lave video, hvor man ikke siger et kuk. Kan man altså lige snakke. Ja, velkommen her. Vi ser på en, ja, så har jeg gjort det sådan her. Så jeg sagde, yes, velkommen Moku TV. Vi vil godt lige se på en gammel brugt Hyundai i10. Den kan som en trække 800 kilo og laste 525 kilo, og det er en rigtig økonomisk bil. Og koster kun 55 kroner om måneden i grøn afgift. Jeg synes, det er en rigtig fin bil, og man får meget for pengene. Billig grøn ejerafgift, og der er der en flot bil. Så det vil jeg lige lave en lille video på. Det havde jeg sagt på video, men han er jo ikke YouTuber, ham her. Sådan noget kunne jeg jo lave video. Jeg kunne lave sådan nogle videoer på par minutter der. Sådan nogle videoer kunne jeg lave til bilforhandlere. Og lige snakke om lidt, når man laver sådan en video der. Jeg behøver så ikke selv at være med på videoen, jeg kunne bare optage mig og snakke. Jeg behøver så ikke vise mig. Så det vil jeg nu gerne mærke, jeg vil gerne sætte med på videoen. Hvis jeg får 100 kroner for at lave sådan en video der, det vil tage mig lige så lang tid at lave sådan en video, som det tager at trykke på knappen. Jeg redigerer jo altid mit video. Så det vil tage mig lige så lang tid, som det tager videoen er at lave. Hvis man kan få 100 kroner for det, jamen, så er det jo 100 kroner på 2 minutter. Så man kan sige meget på 2-3 minutter. Så hvis han har 10 biler der, jamen så er det jo 1000 kroner. Kan jeg jo godt lave 10 videoer på en time. Hvis det kun er 2 minutter, kan jeg også sagtens. Det er jo kun 10 gange 2 minutter, det er 20 minutter.
Det kan jeg jo nærmest lave på en halv time. Kan jeg jo lave 10 videoer på under 2 minutter. Yes, den er fra 2013, og den var fra 2011 der. Men altså, så kunne man jo have sådan en seddel i hånden, hvis man laver sådan en video, så kan man jo have videokamera i den ene hånd, og så har man en sæd i den anden hånd, hvor der står alle mulige, som her, man har printet ud fra her, så man kan lige vide de ting her. Kan man lige printe det ud og have i hånden her. Det kunne man. Også lave, og jeg kunne bilforhandler selv, jeg kunne selv sælge billige biler. Det er jo, det, jeg sidder jo gæld op til halsen nu, jeg er gammel tyk mand nu, og min arm er skadet, og mine tænder er ved at falde ud, og kunne jeg godt have en bilforhandler, hvad hedder min video, hedder noget med billige biler. Billige brugte biler. Nej, det er et større projekt at blive brugt bilforhandler der. Skal man jo have et sted og værksted og sted og lager og forsikringer og alt muligt mærkeligt. Alarmer og alt muligt mærkeligt, så man tjener ikke særlig meget på de her. Man tjener ikke særlig mange penge på sådan nogle gamle biler her. Et par tusind kroner, der går ind på, hvor dygtig man er. Nej, jeg tror, de kører dem på auktion, de kører dem på bilauktion og private, og så sætter de dem lidt i stand, og så får de dem synet, og så sælger de dem og tjener et par tusind kroner. Og så laver de lidt ved dem, ved det, hvis det er lidt billigt, de kan skifte tandrem og eller andet, de laver lidt ved det. Vaskeren og sådan noget her, Suzuki Splash her, det er lidt større end her. Træk noget, hvor det er lidt bredere der. Nej, de køber dem på de der bilauktioner, og så laver de lidt ved dem og gør dem rent og får dem synet, og så sælger de dem. Men det skal man jo også have noget. Man skal jo, som kender, købe 10 biler. Man skal også have en autotransport. Det bliver sådan det et større projekt at handle med billige biler. Men man kunne starte i det små. Jeg er jo en kendt YouTuber. Men det tror jeg ikke vil være så godt at være en kendt YouTuber og have en lille bilforhandler. Så vil du have nok meget hærværk og folk der kommer og ødelægger bil. Du kan ikke have 30 brugte biler. Så vil du have at være en kendt YouTuber, så vil du have alle mulige haters og dårlige tosser, som kommer forbi og ødelægger bilerne og laver hærværk og sådan noget. Det vil være lidt svært. Det er mange ting, man ikke kan, når man er blevet kendt YouTuber. Der var noget nyt her. Chevrolet Aveiro. Den kan trække 850 kilo. Og laste, og der er 1,74 bred. Og det er 150 kilo. Så begynder det at bruge sig noget.
Det er jo det, man, om man kan sove bag i. Det må man jo prøve at lægge sig ind. Om man kan ligge og sove her. Nej, den svarer sådan nogenlunde til Honda Jazz'en, var 18,2 km, men den kører altså meget mere på lille end den her. Lad os bare køle dernede her. Den kører altså stadigvæk meget mere end gammel stationcar. Den kan trække 850 kg. Og den der Hyundai kunne trække 800. Så den er 1,60 meter bred, men det er en meget større bil, det her. Den er 1,74 meter. Det er, sådan, det er ikke en mikrobil. Det er ikke en mikrobil, men den er stadig meget økonomisk. Det er ligesom de der... Og der Jazz er 1,70 bred. Nej, så sådan en Peugeot 208, 1,74 meter. 4 part Grand på en 2 er både smalere, den er 1,69. Men det var en gammel en der, 1,66. Det koster stadigvæk 50.000, det er mange penge. Nu har vi til 27.000 her. Lad os gemme den her i stedet for. Ja, 850 kilo kan trække. Den er så nærmest, den er 20.000 kroner billigere. Lad os gemme den. Nej, man kan få sådan en til 18.000 eller sådan noget. Til 15.000 eller sådan noget, så kan den jo. Det er større end en mikrobil. Nej, fordi du kan ikke få en stor rummelig stationcar, der kører langt på literen til 30.000. Det kan man ikke. Du kan få en gammel Ford Mondeo, der kører 12,5 km på literen. Men det koster så 400 kroner om måneden. Så er der en Kia Rio. Den er nok større, den er større end Kia Picanto. Den kan trække 900 kilo. Og last, det kunne være noget også. Kører stadig over 20. Det er en større model end Kia Picanto. Kan også trække mere. Yes, det er min seng her. Altså, jeg har ikke 200 kroner dagen til en campingplads. Det er altså... Det er 6.000 om måneden, det har jeg altså ikke, fordi jeg skal også betale min husleje her, elregning og alt det der. Selvom jeg er færdig, helt færdig med min online-lån og sådan nogle ting, så vil jeg have mellem 6.000 og 9.000. Mellem 6.000 og 8.000 til rådighed, så jeg har altså ikke 6.000 om måneden til campingplads. Hvis jeg skulle ud og rejse 2 måneder eller sådan noget, det har jeg ikke. Så må jeg altså sove halvdelen i bilen, og så lidt på campingpladsen. Nej, så kunne man jo sove 2-3 dage i bilen, og så en dag på campingpladsen for at blive vasket. Komme i bad og vaske tøj og sådan noget. Eller sove 4 dage i bilen, eller 4-5 dage i bilen, og sove en dag om ugen på campingpladsen. 1-2 dage om ugen. Og få vasket tøj, så man går på campingpladsen for at vaske tøj og blive barberet og... og sådan nogle ting. Og lave varm mad og sådan noget, det ved jeg ikke, det må jeg finde ud af. Nej, den er lidt større end Kia Picanto, den her.
Den kan trække, den kører ikke så meget, den kører et par kilometer mindre. Det er klart, det er en større bil. Det gør man sgu.